sidder tit og tænker, hvorfor verden er så kold. TV og aviserne er fyldt med had og vold. Og møder du en gammel ven og spørger, hvordan det går, og svarer du, det går sgu godt, at han hurtigt videre. Jeg tænker mig tilbage til den tid, hvor folk de kom hinanden ved og ikke bare så ned, hvor man standsede op og sludrede i stedet for at gå. Siden af stress og jeg har væltet ham, sygt og penge, hvilken en skam. Han burde få en chance til, men hvorfor han hjælp, når der ingen der vil? At han må gå fra hus og hjem, de lige glade, det er ikke deres problem. Jeg tænker mig tilbage til den tid, så ned, og man standsede op og sludrede i stedet for at gå. Vi var nu bedre dengang, vi var små. Tak skal I have.